Som elev kan man sætte sit præg på BG via mange ting. Man kan være med til at starte en musical, som vi har her i næste uge. Man kan være med til at stå for morgenmøde, som vi har hver tirsdag. Og man kan være med til at lave den store konference, vi har på BG, med, der hedder Big Moon, hvor der kommer elever fra hele verden. Ja, det er nogle af de eksempler, man kan. Så udover det, så kan man selvfølgelig også være i elevrådet, og vi har en masse forskellige udvalg, som man kan være en del af. Og hvis det nu ikke er det udvalg, man nu lige synes, man vil være en del af, så kan man selv oprette det. Det er lærerne altid åbne for, nye idéer, så det vil de helt sikkert være med til, hvis man har en eller anden idé. Så vil vi være åbne for at give den chance.